tænker, den hedder svinebøf eller bær. And I am not wanted here. Well, I walk the same roads you do, and you do not find me there. Oh, I haul a heavy burden, I haul it everywhere. Oh, I am a pilgrim, and I seek what is not there. Oh, I seek what is not there. Mens vi sidder her og nyder bålet, så arbejder Thomas for varmen, for sig selv, og også for det vi skal have i gryden senere hen over bålet. Fra Andreas fra Vinja fået noget rigtig lækkert kød, og det er svin, det er noget schnitzel, og det skal vi simpelthen prøve at få lidt ud af i dag, og have noget lækkert at spise, mens vi nyder udsigten ud over vandet, ud over det snedækkede landskab. Ja. Det kan starte. Hvad skal vi sige? 5-10 minutter mere med kartoflerne. Solen kommer lige på. Jamen jeg er sikker på, at det er den her gris, der selv ville have gjort det. Den er så varm med den pande der. Bare lige... De her grisebasser her. Det kommer til at tage livet af dig. Det tror jeg også. Af glæde. Ja. Og så lige... Ja, så lige det hele med der nemlig. Det var det grisen ikke nåede at svede, da den var i live. Det kommer lige med hernede. Men det vi simpelthen har fået puttet i nu, det er jo så de der skænke stykkerne der. Og så har vi puttet løg i. Ja. Og så fandt vi altså også lige nogle mandler. Og så har vi ellers bare puttet noget hyldebærsaft i. Vi tager lidt honning her. Søde ting til søde mennesker, er ikke det man siger? Nej, men det er sådan ligesom med slik, ikke? Altså sødt og salt, så kan man ikke gå galt. Ja, til sidst så putter vi lige lidt æbler ved os, og lige lidt hvidløg. Sådan der, sådan også lidt til de resterende. Det er varmt på fingrene, det der. Det er nogle
store nogle af dem der, de er større end de andre. Ja. Jamen, den gris, den var også lige lidt større end den anden. Den var lidt svær at nedlægge, men vi klarede det. Med en sløv ski og en hobbykniv. Ja. Thomas. Mad. Ja. Jeg er spændt på at høre, hvad du vil fortælle om retterne. Jamen, det her, det er jo sådan nogle kartofler, vi kogte sammen med nogle jordskokker, og så har vi stegt dem af bagefter i en pande, så de er blevet rigtig gode lækre med smør og salt og sådan. Så her, der har vi vores langtidsprojekt, som vi har forventet os rigtig meget af. Det ser lidt specielt ud. Jeg tror, det er blevet godt. Man kan se, der er lidt mandler og de der rester af æbler, vi startede med at putte i. Jeg tror, jeg lige vil prøve at smage sådan en. Det er rigtig godt. Det er godt nok godt. Du får et saligt smil på læben, kan jeg se. Og hvad er det sidste, vi har haft gang i? Det er sådan noget svinetortur her med de samme stykker kød her, men nu med et stykke fransk ost indeni på panden. Det skal vi næsten også lidt honning og nogle mandler også. Ja. Jeg tror, jeg er nødt til at lige skære en skive. Se. Ja, det er blevet godt faktisk. Skal jeg glæde mig? Ja, det skal du. Okay. Velbekomme, Thomas. Ja, velbekomme. Jeg har taget forskud med. Ja, det har du. Jeg tror godt, man kan dyppe de kartofler over til lyserød snaskdør. Hvordan er det? Det synes jeg er ret godt. Altså kommen kan man smage. Ja. Det er okay.